Goddag derude. Jeg tænkte på, at jeg ville prøve at vise noget tryl. Og der er mange måder, man kan gøre det på. Og den ene måde, det er, at man kan blande kortene. Mange forskellige måder. Ja. Som I ser, alle kortene ligger forskellige. Og lad os prøve at finde det. Hvis jeg siger, at der er 2 kort ned til, hvad siger I så? 2. Var det sådan en anden måde? Ja, 2. 1. Okay.